Ja. Vi er så nået til et helt nyt emne, Hovni. Solbriller. Det er fordi, vi er nået til et emne, som hedder global opvarmning. Og hvad synes du om det, Louise? Jeg synes, det er nu værre noget. Det skulle nu være noget, ja. Prøv at tænke, vores børn kommer ikke til at se en isbjørn. Nej, Nogensinde. vores børn kommer sgu ikke til at se en bjørn. Never. Vi har aldrig set en dinosaur. Vi har det, aldrig- det er jo vi pætte kede af. Det er jo vi fandme kede. Jeg har aldrig set en dinosaur. Fucking lorte CO2, mand. Fucking Det skulle det da er CO2. dem skyld, Det skulle mand. da deres skyld, mand. Det er sgu da deres skyld, at vi ikke ser dinosaurer, mand. Åndssvage noget, mand. Pisse, Hvad skal vi mand. gøre ved det, mand? Her, der står noget om det. Der står sgu noget om det. Au, for stedet, der er en spændende ord. Ja, dinosaurer, mand. Vi vil fucking se en Vi vil dinosaur. fandme se en dinosaur, mand. Fucking se en dinosaur. Puster.